Et sted i Danmark, 4. sal til venstre, bor Lisa og Ernst. 2 pensionister, der har været gift i 25 år. Et udadvendt par, der selvom de er oppe i alderen, gladeligt åbner deres døre og fortæller om deres kærlighed til hinanden, som er helt i top. Kærlighed har bestemt ingen udløbsdato. Han søger trygheden hele tiden. Han kan godt lide, at jeg er hjemme. Han kan bryde sig ikke ret meget om, når jeg er ude, uden i hvert fald at vide, hvornår jeg kommer hjem. Han kan godt finde på at ringe for at høre, hvordan det går. Når vi sidder her om aftenen, så kan jeg fortælle en lille episode. Da vi fik det nye fjernsyn, så ville han absolut sidde over i sin stol. Og så siger vores søn så, det gør han da ikke i 10 minutter, for så kan han ikke nå at holde dig i hånden. For jeg sidder i det hjørne. Og der gik lige nøjagtigt 10 minutter, så sad han her i sit hjørne for at holde i hånden. Og det gør vi rigtig, rigtig meget. Vi går, når vi går på gaden, folk de smiler til os, fordi vi går med hinanden i hænderne. Når vi er om natten, når vi skal sove, ligger vi meget tæt, fordi han skal helst have den tryghed hele tiden og vide, at jeg er der. Ja, sådan. Ja, det er du. Godeste. Ja. Skal jeg snakke kærlighed? Hun er den bundsolide hustru. Med begge ben på jorden, og jeg skal sgu nok få at vide, hvor jeg skal være henne af. Ingen tvivl om det. Og god økonomi. Et ægteskab er jo sådan en daglig kamp, ikke? Jamen det er det jo. Altså, det skal sgu vedligeholdes, og det skal tænkes, og det er jo ikke nogen selvfølge. Og... Men det er ligesom en blomst, der skal plejes. Ja. Hvad var? Det er ligesom en blomst, der skal plejes. Det skal den faktisk. Men jeg kan bare sige, at det er sgu meget enkelt, at hver menneske har brug for noget, og vi har brug for hinanden. Så enkelt må det sgu være, ikke? Altså, et forhold skal ikke blive vane. Nej, det må det ikke blive. Altså, selvom det er hverdag, så kan man jo godt sige, at man elsker hinanden. Ja. Altså. Og det generer vi os sgu ikke for. Nej, det synes jeg ikke. Også når der er andre til stede. Altså. Ja. Sådan er det. I hvert fald. Ja, det er dejligt. Ja. Det er god med sig.